Hej, Anders Dam og Jyske Bank. Det er jo ikke, fordi jeg har glemt jer. I ved det også godt, for jeg har jo skrevet adskillige mail til jer. Så har jeg selvfølgelig også skrevet til Justitsministeriet, Finansministeriet og så videre. Nationalbanken. Der er sjovt nok ikke nogen, der svarer. Når jeg nu står og siger her åbenlyst, at Jyske Bank har lavet kriminalitet. I har lavet bedrageri. I har lavet dokumentfalsk. I har lavet mandatsvig. I har lavet vandhjelm. Jamen, må ikke der er noget om det? Hvorfor ringer I ikke til politiet? Hvis det nu ikke er rigtigt, det jeg siger, så kan I jo køre en jurisag. Det har jeg skrevet og sagt til jer. Men det vil I jo ikke. I tør, ikke? I er bange. Men det skal I også være, for jeg går nu efter bare at få en god historie ud. Og jeg kan ikke få den ud i Danmark, fordi der er visse magthavere, der holder hånden over Jysk Bank. Men faktisk, så skal I lukke. Fordi hvem kan have en kriminel bank? Altså, jeg synes, I skal lukke. Det er bare min mening. Men kære venner, I kunne jo også bare ringe til mig. Det har jeg sagt siden 2016, og jeg tror, det var noget med 20. maj, 24. 25. maj. Hvorfor ringer I ikke til mig? I kunne have lukket den her med svoptag. I kan bare sige undskyld. Men I ved ikke, hvad ordet betyder. Undskyld, vel? I kender det, ikke? Men nu skriver jeg som sagt til andre myndigheder, til andre, hvad skal vi kalde det, samfund i verden.